Kør den rundt, og så vend det. Turløb, kom Sepp. Få nu taklet igennem. Vend det. Sådan. Ind ud, Sepp. Kom ind ud. Stefan er der. Sådan. Det er meget spillet. Det er det efter... Fuck, hvor er det dumt. Ja, så skal vi lige med hjem. Kom ud af, Sepp. Kom nu. Helt ud på stregen. Sådan, Schøler. Så er der mit skud. Og det er stejt. Så kom med i overlappet. Rasmus, når vi bliver lukket ned over i den side, så søg tilbage og kald på den, og så spiller vi den bare baglæns og rundt og vender. Hvad er din rød? Hvad er der gerne med dem, siger du? Kom bare, Schøler, kom bare. Så skal vi væk. Falde. Og en af jer går til ham. Jeg går helt ned for dem. 5 år siden, der... Kom nu med, Laurits! Schøler! Juler! Jeg kunne gå med den. Det er Kom, derfra. Så falder du. Men falde, Rasmus! Når vi mister den der, så skal du falde. Sepp, kom nu ned, så de ikke kan vende det. Vend dig om, Sepp. Sådan der. Kom, Schøler, pres, hvis du kan. Kom bare, Johan. Kom med, Sepp. Kom helt ud. Ikke luk det. Charlie, luk munden op! Ja, men så kom onside og luk munden op, hvis det skal være så vanskeligt. Søg ned i hullet, Laurits! Hvorfor skal vi derovre, hvor de står i forvejen? Rasmus, spil bolden! Bombe!
Ja, Sepp, der skal der være nede allerede der. Kom nu op på duberne! Dommer! Skifter! Schøler! Kom så juler. Hvad er det, føler? Kom, Markus! Det var ikke rigtig det man normalt har inde at sige. Vandløse, kom nu lidt op i gear, I slår af på den! Mads, kig nu op! Charlie, der må du også gerne arbejde lidt! Jeg skal flere. Kald på den, Sepp. Kald på den, kald på den. Sepp, han kan ikke komme af med den, når du ikke kalder. Gutter, spil så den bold ud på kantene! Der skal en i mur, ikke to. Ser du en? Pumpe! Hvem har I sådan Mads? Presse, Charlie, presse, presse, presse! Sepp, kom nu retur! Jeg kan ikke se, at vi er ved at smide det væk, fordi vi bare løber rundt og daller i stedet for at kæmpe. Mads! Vandløse, kom så op på forsiden af fødderne! På plads! Kom nu, Sepp! Du er helt alene, lader vi. Helt alene. Det er du så ikke mere. Sådan, Juler. Sådan der. Oscar, få lidt varme i kroppen. Sepp, nu siger jeg det for sidste gang. Du skal ikke stå deroppe og dingle, når vi ikke har bolden. Vi tog bolden frem nu. Det må man gerne. Har I bare gik hen og tog og spillet på noget? Til sådan. Skal han ikke have 2? Jeg har scoret, Johan. Vende! Vende! Få den nu helt ud, Rasmus!
Kom på plads, Sepp! Sådan, roligt. Kom en lille ryg, lad vi en lille ryg. Hjul er der med det samme. Sådan, fornuftigt. Ikke dribles der. Se, Mini, så løber! Lav, tag turen til nieren derinde. Altså, Rasmus! Gutter, spil nu lidt hurtigere! Bliv nu herude, Sepp. Sådan. Kom med, Jula! Jule, du løber selv af sig. Udmærket! Kan vi ikke løbe langt? Dommer! Skift op!